Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så jeg spiller Fortnite, og der er 19 tilbage, og jeg vil bare vise jer, om jeg vinder. Jeg er lige i gang med at fighte en, og det er ret svært og nemt på samme tid. Don't know. Og jeg kan høre mig. Han er hernede. Jeg tror, han er hernede. Han tog og venter på mig. Han så det stod og venter på det. Ja. Så. Ja. Derfor har han den skadet mig så meget. Og så blev der lyst. Jeg klarer mig fint med det her. Tror jeg lige jeg camper. Oh! Hvor kom han fra? Det var uheldigt, men ja. Ja, ha' en god dag, og vi ses.